Troldebolle. Okay. Jeg synes stadig troldebolle. Men nu skal vi lige til det gravsted. Yay! Okay, hvorhen? Herinde. Slask! Så herhen og... Nå, du kan ikke flyve, vel? Nej, men jeg kan blinke. Jeg kan levitere! Ja, men så ser du nok bedre at gå herhen, tror jeg. Jeg kan bare levitere. Nå, ja, okay. Så gør vi bare herud. Så skal jeg bare lige huske, jeg tror, vi skulle højere om her. Jeg kan lige prøve at tjekke retningen, om det passer. Og så gør jeg bare den her. Hvor fanden var det henne? Jeg kan ikke se, hvor du er. Nej, jeg kan heller ikke se, hvor det er, jeg skal være. Så det hænger fint sammen. Der var det. Okay, du skal faktisk bare lige ud. Du skal bare herover. Okay. Her. Kan du se det? Ja, på vej. Det er dig. Der er et skelet. Jeg hopper lige hen og henter en... Det må være nogle torches, vi skal have så. Nogle redstone torches. Så kan vi lige lyse det lidt op her. Crappity crap crap. What the fuck? Ej, nu er du med det der. Okay, det hjælper ikke. Hvor er du der? Be careful. Hente levers. Jeg flyver op i luften. Jeg ved ikke, hvor meget jeg skal være bange for. Nej, det var lige... Jeg kastede lige en stjerne efter det der skelet. Det var ret tur. Du skal ikke lyse op. Så lad være med det. Ja, det kan det med. De her! With what? De her! Yay! De her! Hvordan? Velkommen til! Ja, mange tak. Godt, så jeg har lille smule væg her. Lille smule væg her. Ret meget væg her. og lidt skilte til dig her. Og nogle fence posts. Og så kan du egentlig bare kombinere lidt. Jeg tænker, det skal være sådan en rigtig gammel, smadret kirkegård, hvor der ikke er særlig pænt. Hvor det er meget rodet, så der bare er sådan nogle forskellige små stolper og ting og sager, der stikker op, hist og piste. Så vi tænker sådan noget... Det der er en gravsten, ikke? Ikke nødvendigvis, at det skulle være en gravsten, fordi ideen er... Faktisk så vil jeg gerne have, at vi kan sætte skilte på, så det kunne være meget fedt, hvis vi kan lave en gravsten, som er en blok. Ja, okay, fint. Sorry. Så jeg ved ikke, om det der vil være pænt som en gravsten. Ellers så kan vi bare bruge det her som... Det kan vi godt. Det kunne egentlig godt fungere. Men så kan det være, at man skal have, hvad hedder det, ovenpå. At man skal i virkeligheden skal have to en gravsten, der er to bloks høj. Som man lavede sådan der. Og så sat skiltet på den øverste af. Ja, det synes jeg er lidt pænere. Så man kan ikke kursiv, vel? Man kan ikke skrive kursiv. Nej, det tror jeg ikke. Okay, hvem er ellers død, Holoki? Var det live? Nej, live er stadig. Det kan jeg, det står inde i din... Ja, det ved jeg godt, men der er ikke nogen af os, der har kigget. Jeg flyver lige tilbage. Hvad var det, sådan noget Liselette, eller et eller andet sjovt? Der var Majse, Flemse, Igor og Lucky. Det ligner altså bare ikke en gravsten, det der. Du ligner ikke en gravsten. Nej, det gør jeg ikke. Det ligner ikke. Altså, vi skulle hellere lave sådan et mausoleum eller sådan noget. Nej, det er fint. Jeg synes, det er yndigt. Så var der en til Majse her. Jeg vil lave Igor. Jeg tager Flemse. Dammit, man kan ikke stave til det. Man kan ikke stave til Igor? Jo, ikke det. Sådan der. Prøv lige at se, hvad der står på Igors gravsten. Bah, ah, ah.
Hvor med fanden? Hvad sagde du? Nej, jeg vil! Du må ikke skyde den. Jeg skyder den heller ikke, jeg sætter fencepost op. Du må ikke skyde den med en fencepost! Lad være! Wow. Haha. Det er lidt voldsomt, hva'? Fanden, jeg skal ikke komme herind. Hvad med ellers stod? Who is dead? Who died? Who died? Who died? Who died? Han var ikke Groot! Du kan ikke kan læse. Kan du se her? Kan du se? Jeg danser på din grav! Jeg danser på din grav! Hey! Skal ære de døde? Fuck af! Jeg danser på din grav! Jeg tisser på din grav! Nå, okay. Hallo! Og kom nu, jeg er trængende! Og hvad med hvad laver du? Hvad laver du? Du skal altså ikke... kom lige her. Kom lige. Prøv at gøre det lidt mere spartansk med de her fence posts. Så det dude! Bliver... Dude, jeg prøver at heal dig. Der. Gør det lige det nu. Måske et eller andet, så kan man gøre sådan noget... Fuck! Nå. Så kan man gøre noget her, som sådan lidt. Så er det indgang, der er her. Her hviler Lucky. Kom lige på noget sjovt. What? Og så for at beskytte dem alle sammen. Mumu! Manimu! Du beskytter dem alle sammen. Hvad skriver du? You ready? Du beskytter os alle sammen. Gør lige, han kigger meget ud på dig. Jeg gør noget. jeg vil lige hurtigt se, om jeg kan blive bedre. Okay. Der er en del af dine villagers, der står sådan ude på kanten. I know. Og sådan en golem, der står ude på kanten. Det er ikke godt. Du er ikke godt. Jo, jeg er. Nå. Var det ikke det? Jo, det tænker jeg. Skal vi slutte af herfra? Nå, nej. Der er stadig tid tilbage. Nå. Der er 11 minutter, men bare, var det kirkegården? Hvad vil du ellers nå her, inden vi slutter? Det næste, vi skal lave, når det kommer her til. Vi skal lave en lille kirke her ved siden af med det. Hvad laver du? Jeg lavede ikke noget. Slog du mig? Nej. Gjorde du det? Nej. Hvad fanden var det så, der slog mig? Det ved jeg ikke, Sofie. Hvad kan det have været? Hvad har du lavet? Jeg har ikke lavet noget. Thornvines, derfor. Hey, hvad laver du? Jeg slutter ikke. Lad nu være! Jeg har ikke slået dig. Du røv irriterende. Jeg har ikke slået dig. Lad nu være! Lad nu være! Lad nu være! Hvad er det, du kaster? Et bogmil, du kaster med? Ja, yeah, lige dit ansigt. Ja! Yeah. Why? Lad nu være! Det er de der vines der. De er skide irriterende. Au. Hvorfor bliver det så lige her? Fordi der var en fordi Manimu faldt over en vej, og når Manimu kommer til skade, kommer du også til skade. Hvad er det, du gør? Okay, nu gør jeg ikke noget, jeg fløj bare væk. Nå, det er Manimu, der går mod mig. Så forstår jeg bedre. Ja. Gooby. Manimu? Jeg er ked af det, men jeg kan ikke bruge dig, når du hænger ud over en klippe på den der måde. Det er ikke fremskridt. Du Groovy, er bad, Manimu. Det er på tide, at vi tager os en alvorlig samtale, Groovy. Manimu. Det har været hyggeligt at kende dig. Alt muligt held ude i fremtiden. Fuck af, Manimu. Dumme Manimu. Det må jeg sige, Groovy. Du holder dig godt. Skide godt. Sådan. Så kan du bare køre videre. Du er ansat igen. Hyg dig. Hey. Nå, vi skal tilbage til the other place. Yes. Vil du ikke gå lige derop, så jeg kan switch the place with you?
Jo. Uff, der var den. Næh, der var det. Hvor er du? Thank you. Okay. Haha. Jeg skal lige gøre en ting, før vi vi make a sad little stunt. Vi make a sad little stunt? Yes. Har du, vil du vise mig det der, du har lavet, eller hvad? Ja, 2 sekunder. Nej. Så jeg må ikke gå tilbage til basen, eller hvad? Jo, du må til basen, men ikke til Witchwell. Ej, jeg er spændt nu. Det er ligesom at få en gave, Sofie. Bare uden at få en gave. Det er en lille... Det er en lille gag. Har du fået den galt i halsen? Nej. Væk med dig, væk med dig, væk med dig, væk med dig. I've been waiting for you. Nå, vi skal også... kunne du ikke lave... 4 af de der... Det ved jeg ikke, kunne jeg det? De der illusion blocks. Vil du ikke lave 4 af dem? Jeg ved ikke... den er... mit UI-ting er væk igen. Det er Kyranite og... Så Chimerite? Ja. Whatever. You know what I mean! Ja, når du siger noget, der er ordret forkert. Og hvad så? Og... Altså, en i hver hjørne, og så 4 black runes. Og ikke noget i midten. Okay. 4 stykker af dem. And then I will put this down. Okay, det har jeg nu. Okay, vil du ikke da døren ud til der var du. Synk. Nu kan det synk. Kan du give mig dem? Faktisk. Der, for så gør vi lige, for det ser irriterende. Nu er jeg det gode vejr. Det er så irriterende, at jeg skal. Jeg tror, jeg ved, hvad jeg gerne vil gøre nu. Bare som en eksplosiv finale. What? Jeg vil prøve min rocket launcher, så vil jeg lige se, hvordan den overhovedet virker med den nye raket, jeg fik lavet. Nu er der lavet 2 af dem. Det er godt. Men det kommer til at brænde lidt meget, så jeg vil hellere gøre det et lidt sikkert sted. Vil du se det, Sofie? Vil du se, hvad jeg har lavet? Jeps. Undskyld. Nå! Ja, hvor? Undskyld, hvor er det? Sned. Jeg er herude af Force Field og ved vores andre ting. Hvor? Jeg kan ikke se dig. Nå, der! Nå, der! Hej. Så hvad vil du? Det vil faktisk være super, hvis du kan flyve op og stille dig. Ja, hvis du kan flyve herop. Eller... teleportere dig herop. Der. Jeg skal teleportere mig derop, okay. du prøvede. Ja. Men den er bare så langt. Hvor vil du gerne have, at jeg skyder hen? Og det er muligvis sådan en stor eksplosion, så jeg vil heller ikke skyde tilbage mod basen. Hvor skal... Nå! Så herover, du, jeg tænker over med den bakken. Der hvor jeg kigger lige nu. Så skal jeg prøve at ramme bakken, eller skal jeg prøve at ramme her? Måske ikke. Jeg har lige ramme det her træ. Nej, jeg tænker længere op på bakken. Okay, skal for jeg vil gerne bygge noget på der. På et tidspunkt, så må jeg godt blive rodet. Okay. Længere ud. Du vil gerne have, at jeg rammer bakken? Ja. Okay. Det der træ, der står øverst oppe. Tænk det så det. Yes, jeg prøver. Er vi klar? Yes. Det her, det er en raket fra min rocket launcher. Okay. You were blown up by me? Wow! Shit! Hvorfor døde du? Det ved jeg da ikke. Jeg tror, jeg var lidt tæt på. Jamen, jeg var lige så tæt på, at jeg døde da, ikke? Det ved jeg ikke. What did you die? No. Hvor, jeg kan ikke engang se din gravsten. Jeg kommer lige flyvende i Iron Man suit og ser, om jeg kan finde den. Iron Man! Jeg tror, ja, min gravsten kan du se? Her. Hvor? Nå, gud!
Wow, prøv lige at se, hvor meget den tog. Jeg skal lige have min ting igen. Da-da-da-da-da-da-da-da. Sådan. Yes. Ikke dårligt for en raket, vel? Nej, det er ganske okay. Det er udmærket. Jeg var lidt overrasket, den burde ellers være lavet med sådan noget ildhaløj, så den skulle sætte ild til tingene, i stedet for at bare springe dem op. Men det her fungerer også fint. Nå, det var min lille demonstration af, hvad jeg har brugt tid på at lave, Sofie. Jeg ved ikke, har du noget lidt så spændende at præstere? Måske. Skal jeg se, om det virker, det her? Nej, hov. Sådan der. Haha! It does! Cool. Nå. Må jeg gerne komme på besøg nu? Ja, nu skal vi da ind. Okay. Du skal ned i kælderen. Hvor er du? Jeg skal ned i kælderen? Nej, du skal. Du skal ind i Witchville. Ind i Witchville. Jeg har heller ikke været der lang tid. Witchville, here I come! Hey! Så fint. Hvor er du? Der var du. Herned. Herover. Ej, jeg er en kælder. Det er lidt snavsede trappetrin, vil jeg sige. Det kan jeg lige bruge. Ja, kommer vi til. Ja. Skal vi... Der. Så står det rigtigt. Skal jeg stemme ved siden af, så? Ja. Eller egentlig bare bag mig. Det er okay. Okay. Okay, og du skal... Når jeg siger til, ja, skal du trække det håndtaget herover, ja, ved siden af mig. Ja. Okay? Ja. Okay. Træk i håndtaget, krunk! Hvorfor falder ikke? Nå. Hvorfor trækker jeg den ikke? Hvorfor kan jeg ikke komme? Hvorfor har vi overhovedet det håndtag? Du griner det mindste. What happened? Okay, det er meget stille lige pludselig. What the fuck? Jamen, jeg nyder det bare. Det er et skønt øjeblik. Damn it! Ja, yeah, you ain't funny! Ej, det har været... Hvorfor virker det ikke? Så det vil sige, det er den store ting, du har prøvet. Nej, at finde. Hvorfor falder jeg ikke ned? Prøv at gå lidt tilbage. Prøv nu. Okay, prøv lidt flet der. Ej, hvor irriterende! Jeg synes, det var så sjovt. Nej, jeg har lavet døren, den faktisk virker. Åh, det har været så sjovt. Kan vi ikke lige flytte dig, Spi? Dammit. Der. Men du skal stå ret præcist, for det virker. Ej, øv. Det har altså okay, været okay, sjovt. Okay, så prøv at gøre det. Træk i håndtaget, Spi. Nej, krunk. Prøv igen. Sig det igen. Okay. Træk i krunken, Sofie. Nej! Sig det nu ordentligt! Træk i krunken, godt. Nej! Træk i håndtaget, krunk. Forkert håndtag! Forkert håndtag! Hvorfor har vi overhovedet det håndtag? Godt. Er det, du har brugt meget, meget tid på at lave, hvor havde redstone, der ikke virkede? Den virker det, fordi jeg har fjernet pistol med, kan lige gøre sådan 2 sekunder. Jeg kan lige vise dig det. Vi gør der. Og... Den skal væk. Hov. Shit. Wrong spell. Sådan der. Nej. Nej, så har du lavet en hemmelig base herinde. Nej, hvor det flot. Nej. Her vil jeg bo, Sofie. Er det ikke her, vi skal sige farvel? Det synes jeg. Nye, flotte område, du rigtig har fået gravet ud til... Au, au. Ew. Kom ud. Helt ud. Nej. Det er sgu din egen skyld. Men nej, jeg har tænkt mig at lave et kælderrum dagen. Men jeg skulle lige lave den der, for jeg synes, den havde været så sjov, hvis den havde fungeret. Nå. Skidt pyt og py. Det går nok. Vi skal også snart have lavet nogle uler til dig, tænker jeg. Mhm. Men jo, det passer meget godt, at vi måske siger farvel nu. Hvor er du? Foran huset. Ja, kom ned. Hvorfor kan jeg ikke se dig på mit kort? Fordi jeg er hemmelig.
opstår slet ikke på mit kort. Det er sådan noget, jeg kan. Jeg er i sneaky mode. Men du kan indstille, hvad du vil se på radaren, om du vil se dyr, om du vil se... Sæt neutrals. Du er da ikke neutral, er du? Nej. Åh, oh, hvorfor radar off? Det var dumt. Men, ja, det ved jeg ikke. Det gør, hvad jeg er neutral. Fint. Nå, så, skal vi til fald? Lad os gøre det. Hvad var jeg? Hvem kigger? Hvem afslutter? Siger du noget? Siger jeg noget? Det gør jeg. Jeg afslutter. Okay. Hey, der var en... det der, du kalder en edderkop. Det er sin farvehus. Reference til 100 år! 100 stop! Når vi engang kommer der til... Reference til dengang du blev 100 år, blev dement og troede, at farvehus var en edderkop. Nej, den skal I så husk. I skal lige blive... hvad hedder det? Abonner, så vi kan jo se vores 100 subs, for den er mega sjov. Nå, men tak for i dag. Godt, I gad at se mere. Husk, tweet til os, mens vi er in session. Så laver vi det højeste syn til næste gang. Yeah! Altid, hele tiden. Og det kan også være, at 100 subs er kommet ud nu, Sofie. Det kan også være. Det ved vi ikke. Det ved vi faktisk ikke. Who knows? Ingen ved noget. Hvor er jeg? Hvem er jeg? Jeg vil have en pandekage. Altså, jeg har pandekager her, men så skal du komme herud. Jeg tror ikke, du gider. Jeg går tilbage til basen og henter nogle pandekager. Hej, Asby. Hej, ja. Vi ses. Hej. Hej.